Velkommen til Synshandicappedes teknik, hjælp og anmeldelser. Der er kommet en ny funktion i VoiceOver, som hedder hurtige indstillinger. Denne funktion er kommet her med iOS og iPadOS 15. Vi vil her i denne optagelse gennemgå den for dig. Hvis vi starter med hurtige indstillinger, så er det en erstatning for nogle af de ting, vi har i routeren, for at gøre den mere simpel at se på. Hvis vi sådan lige hurtigt skal gennemgå routerens funktioner, så er det, at den her, hvor vi tager to fingre på en skærm og kører mod urets retning eller med urets retning. Vi kan prøve at høre min router nu her på hjemmeskærmen. Tegn. Ord. Overskrifter. Sprog. Dansk. Danmark. Talehastighed. 65%. Lydstyrke. 30%. Aktiviteter. Ingen aktivitet. Valg. Handlinger. Aktiver. Tegn. Det er rigtig mange ting at have dem her, når jeg egentlig ikke skal bruge andet end måske to ting på routeren. Det er sådan ganske kort. Det her, det er routerens funktioner. Hvis vi lige starter med at åbne indstillinger. Indstillinger, en af dem. Indstillinger, overskrift. Og gå hen til tilgængelighed. Der er en softwareopdatering. En tilgængelig opdatering. Knap. Tilgængelighed. Knap. Tilgængelighed. Overskrift. Så finder vi her VoiceOver. Med tilgængelighedsforsyn. Overskrift. VoiceOver. Til. Nej, her. VoiceOver. Tilgængelighed. Knappen. VoiceOver. Så skal vi her finde et emne, der hedder hurtige indstillinger. Hurtige indstillinger. Knap. Nej, vi her. Så her dobbelttrykker vi for at komme derind. Valgt. Tal. VoiceOver. Knappen tilbage. Herinde der har vi mellem 31 elementer at kunne markere imellem herinde. Det som vi skal nu herinde, det er, at jeg lige gennemgår alle de emner, vi har herinde, og så forklarer jeg lidt bagefter. Hurtige indstillinger, overskrift, valgt, talehastighed, skift rækkefølge, talehastighed, valgt, lydstyrke, skift, valgt, aktiviteter, skift, valgt, billedbeskrivelser, skift, valgt, skærmwinkelse, skift, valgt, tekstboks, skift, valgt, læs altid notifikationer, skift, valgt, lydæpper, skift, valgt, lyde. Valg mediebeskrivelser. Valg læsrutter bekræftelse op. Valg navigationsstil. Valg stikord. Skip direkte berøring. Skip indtastningsformat. Skip navigere i billeder. Skip fonetisk kommentar. Valg retning på bevægelse. Skip oplæsningstastning på fysisk tast. Skip automatisk fremrykning for punkt. Skip oplæsningstastning på skærmtastatur. Skip punktskrift. Skip punktskrift til forslag. Skip punktskrift resultat. Skip punktskrift til vælger. Sæt til HDMI. Skift med tonehøjde. Skip skilletegn. Skub for at skrive. Skip sprog. Stor markør. Skift rækkefølge. Stor markør. Knap. Kan trækkes. Nu kan I så høre, at vi har hørt de her 31 elementer. Lad os lige gå til toppen. Hurtige indstillinger. Valg. Og så har vi den første, jeg har flyttet herop. Som standard vil det være aktivitet, man ser i toppen. Valg. Talehastighed. Den kan vi høre er valg. Hvis jeg nu ikke vælger den, så vil den ikke være her i hurtige indstillinger, som er en menu, vi åbner op med VoiceOver senere. Skift. Valg. Lydstyrke. Og jeg har dem alle sammen her. Det jeg så også kan, det er, at jeg kan justere dem her. Så hvis jeg nu flytter den her opad. Flyt ned. Eller flyt op. Flyt op. Så kan jeg justere dem på den her måde. Vi kan lige prøve. Flyt aktiver. Standard. Flyt ned. At vi flytter den ned. Flytter ned. Skift rækkefølge. Valg. Talehastighed. Nu har vi stadig talehastighed øverst. Skift rækkefølge. Valg. Aktiviteter. Nu har vi aktiviteter øverst. Den flytter vi lige ned. Flyt ned. Flytter ned under lydstyrke. Valg. Lydstyrke. Og det er egentlig lige inde i hurtigindstillingerne, inde i VoiceOver. Nu går vi lige ind i routeren. Ind i VoiceOver. Valg. Lydstyrke. Hurtig indstilling tilgængelighed. Knappen tilbage. Så vi hopper ind i router her. Browser, knap. Og dobbelttrykker på den. Håndskrift, VoiceOver, knappen tilbage. Herinde har vi jo de her markerede elementer i routeren. Her skal vi nu markere nogle af dem fra, vi har valgt i hurtige indstillinger. Browser, håndskrift. Skift rækkefølge, valgt tegn. Den vil jeg rigtig gerne have. Valgt ord. Også den. Valgt linjer. Valgt overskrifter. Valgt links. Besøgte links. Valgt formularværb. Valgt tabeller. Skift valgt sprog. Valgt talehastighed. Den der, den ved, så vi jo, vi havde markeret ind i hurtigindstillingen, så den vælger vi fra nu herinde. Talehastighed. Skift valgt lydstyrke. Den så vi også var valgt, så den vælger jeg fra. Lydstyrke. Skift valgt lydhovedtal. Skift valgt aktiviteter. Den så vi også var valgt derinde, så den vælger jeg også fra. Aktivt valgt skærmwinkelse. Og den her, den ved jeg ind i hurtigindstillingerne er valgt, så den vælger jeg fra. Knapper. Godt. Nu har vi sådan skift beholder valgt nogle elementer fra herinde. Der er to måder at åbne hurtigindstillinger på. Den ene er, at du som standard er bevægelsen sat til, at du trykker to gange eller fire gange på skærmen, altså et quadro tab kalder man det op, men tryk fire gange på skærmen med to fingre, så åbner du den her menu. Så det gør vi lige ved at trykke to gange eller fire gange med fire fingre. Voice over indstillinger, overskrift. Så kommer vi ind i voice-indstillingen. Lad os lige gå ud af det. For der er også en anden måde, for hvis du bruger tastatur
du kender jo der forskellige genveje til VoiceOver, så kan du trykke VoiceOver-tasterne ned, altså Ctrl og Alt, og trykke på V. VoiceOver-indstillinger, overskrift. Og den måde kommer du herind i OK-knap, filter, søgefelt, talehast, filter, søgefelt. Hurtige indstillinger. Det som vi så herinde kan, hvis vi nu ved, at vi skal finde et emne herinde, så kan vi søge efter det. Talehastighed 65%. Vi har her talehastigheden herinde. Vi går lige ud, så vi lige kan gå tilbage til hjemmeskærmen. For nu kan I høre, nu slår vi routeren til. Overskrifter, sprog, dansk, danske handlinger, aktiver, tegn. Der er ikke så mange emner mere. Sprog, handling, tegn. Men nu hopper vi lige ind i hurtigindstillingerne her, ved VoiceOver V med tastaturet, eller et 4-gange-tryk med 2 fingre. Filter, søgefelt, talehastighed, 65%. Herinde kan jeg nu justere op og ned i talehastigheden. 45%, 55%, 65%, 55%. Og jeg styrke, 30%, 40%, 50%, 40%, aktiviteter fra knap, kan justeres. Kan jeg hoppe ind i aktiviteter? Billedbeskrivelser fra, kan justeres. Jeg kan slå billedbeskrivelser til fra hjemmeskærmen. Tekstboks fra, kan justeres. Tekstboks, om den skal være til eller fra her. Læs altid notifikationer op fra, kan justere. Lyddæmper til, kan justeres. Og jeg kan slå lyddæmper fra, hvis det er det. Lyde til, kan justeres. Jeg kan slå mine voiceover-lyde fra, så nu kan I høre. Lyddæmper, lyde. At der ikke er navigationslyde. Vi kan slå dem til igen. Til mediebeskrivelser. Tale, knap, kan justeres. Og der er mange andre muligheder herinde. Du kan selv skræddersy hurtige indstillinger efter dine behov. Og jeg synes, det er rigtig, rigtig smart med hurtige indstillinger i VoiceOver, som er kommet her med iOS og iPadOS 15. Det gør det i hvert fald mere simpelt med routeren. Jeg håber, du kunne lide denne optagelse og gjorde dig klogere på den nye indstilling til VoiceOver, som er hurtige indstillinger. Hæng på, til vi ses i næste optagelse. Peace!